Når jeg siger chokolade, så er der sikkert mange mennesker, der får det sådan, at tænderne løber i vand. Men der findes mange forskellige slags chokolader, og vi skal i dag tale om chokolade. Og det er blandt andet verdens bedste chokolade, fordi min gæst Mikkel Friisholm er nemlig verdensmester i chokolade. Og jeg vil gerne sige velkommen til dig, jo, tak. Og tak fordi du vil komme og fortælle om det. Selvfølgelig. Nu har jeg sagt, at chokolade er mange ting. Hvad vil du sige, hvad er chokolade i dit perspektiv? Hvad er chokolade i mit perspektiv? I mit perspektiv, der er chokolade en fantastisk spændende fødevareprodukt, som kan en hel masse og har en hel masse muligheder i sig for velsmag, som er noget, jeg arbejder med. Det kunne også have været øl eller vin eller noget andet, men nu har jeg de sidste 15 år kastet min kærlighed på kakao og chokolade. Hvordan er den interesse opstået? Jamen, lidt ved et tilfælde. Jeg er jo kok af baggrund, ja. Men jeg tog til San Francisco for at arbejde som stagiaire, sådan som det hedder, når man tager ud for at arbejde gratis på nogle gode steder. Og der kom jeg til at arbejde på et ret fantastisk konditori, der hed Citizen Cake. Og vi var en af vores stamgæster, der havde lige startet en chokoladefabrik, og vi var sådan en slags prøvekonditori for dem, Scharfenberger Chocolates, som de hedder. Og der tror jeg faldt i gryden. Fordi lige pludselig så gik chokolade fra at være et produkt, som bare var noget, man havde. Vi kokke havde noget, der var lidt bedre end det, man kunne købe butikkerne, og så var det sådan nogenlunde den distinktion, som jeg tror, der var i mit liv på det tidspunkt. Og det gode var belgisk og sådan noget. Og pludselig så smagte jeg noget, som kunne meget mere og var meget mere, og jeg synes, det var spændende. Jeg havde været køkkenchef i Rørvig på en fiskrestaurant deroppe, der hed Los Oldermandsgården. Ja. Hvor jeg, det var mit andet år deroppe, første år som køkkenchef, og jeg fik min første anmeldelse i et schweizisk blad, som simpelthen skrev, at jeg lavede kalifornisk køkken. Og det vidste jeg ikke, hvad det var. Så jeg tænkte, det må jeg da over finde ud af, hvad det går ud på. Og havde hørt om en masse spændende restauranter, så der tog jeg simpelthen over for at arbejde med det. Og jeg har så altid haft en affinitet, eller godt kunne lide den søde ende af restaurationskøkkenet. Og det tænkte jeg, så var der et konditori, som jeg havde hørt om og havde en introduktion til, så der tog jeg hen og bankede på døren, og det var så der, hvor jeg faldt i, og hvor jeg så mødte Robert, som 3 måneder forinden havde startet en chokoladefabrik. Nu siger du, at du laver kalifornisk mad der i Rørvig. Det var jo egentlig lidt tidligt, at man sådan med det der med udenlandsk mad, ikke? Hvordan blev du inspireret til det? Jamen i virkeligheden er kalifornisk mad, ser jeg det mere som en forløber for det, vi i dag kalder det nordiske køkken, fordi det var et køkken, der var ekstremt råvaredrevet. Det der var fokus, det var den høje kvalitet af råvarerne og nogle dygtige små bønder, som kom direkte til restauranten med nogle super kvalitet råvarer. Så i virkeligheden har, kan man sige, min fokus inden for gastronomien og fortsat ind i kakao og chokoladen har været ideen om, at nogle råvarer er bedre. Nogle kartofler smager bedre end andre. Nogle æbler smager bedre end andre, og vi kan også påvirke det ved, hvordan vi dyrker dem, og hvordan vi selvfølgelig tilbereder dem bagefter. Ja. Når du er sådan en, der gerne vil eksperimentere og prøve nye ting, er det også noget, der ligesom er med dig fra din barndom? Det både og. Både og. Altså man kan sige, jeg kommer jo egentlig af en musikerbaggrund. Og min morfar, han var kapelmester, og han har uopført næsten samtlige danske moderne komponister, Per Nørgaard osv. Men samtidig så vil jeg jo så sige, det er jo også tempereret med en glæde ved det klassiske. På den måde, at det kan godt være, at han spillede Per Nørgaard før pausen, men så spillede han måske Mozart og Bach efter pausen. Så folk gik jo ud med vindblæst hår og tænkte, det var godt nok spændende. Ja. Og så efter pausen og et glas hvidvin, så valsede de derfra med noget dejligt i ørerne. Og det er lidt det samme, jeg tænker, jeg prøver at gøre med chokoladen. Altså finde grænserne, pres grænserne, prøve at lave noget nyt, eksperimentere, men samtidig hele tiden med et blik for, at det skal også være en behagelig oplevelse, hvor man går derfra og tænker, det her det er. Du godt. Men da du så kom hjem fra Californien der, hvad greb du så til? Hvad jeg greb til? Gik jamen, du så i gang med chokolade? Der kan man sige, til at starte med, der var jeg jo køkkenchef og havde den her restaurant, som jeg jo så også halvandet år senere købte halvpart i. Jeg vendte faktisk tilbage til San Francisco 4 vintre i træk for at arbejde derovre, når vi lukkede ned deroppe i Rørvig.
Og jeg så, hvor stærkt det gik for Scharfenberger Chocolate Store, og hvor stor succes de far. Jeg synes, det blev mere og mere spændende. Og så arvede jeg nogle penge efter den samme morfar her. Og så købte jeg en palle chokolade og blev chokoladeimportør. Og der er vi jo henne i omkring 99-2000. Ja. Så siden da, der har jeg faktisk importeret chokolade, og det førte så også med sig, at jeg repræsenterede den på mange måder her i Europa. De ringede til mig og sagde, nu er der noget nede i Italien. Kunne du ikke tage ned og hjælpe os med at præsentere det og gøre videre? Så jeg blev sådan rullet lidt ind i det. Og det var den ene af de to stifter, Robert Steinberg, som ringede til mig i 2007 og sagde, jeg sidder som bestyrelsesformand i det her meget spændende kakaoprojekt, som skal til at lave et projekt nede i Nicaragua, og det er jo den dansker, der er involveret i den nicaraguanske ende. Og for at gøre en kort eller lang historie kort, så er det jo den kakao, jeg sidder med i dag, som jeg laver min chokolade af. Så det hele hænger jo sammen et eller andet sted. Men hvordan var dit sådan, altså det, at du kom derned, hvordan var dit forhold så til befolkningen i Nicaragua? Ja. Altså det er jo et fattigt land, og jeg vil sige, der er jo mere niveaudeling, end vi er vant til herhjemme. Kom ud og snakke med nogle små bønder, som måske bare havde en hektar eller to, som de da godt kunne sætte kakao på for at tjene nogle penge. De spurgte jo om de helt enkle spørgsmål. Jamen, kan vi stole på jer? Er det ikke bare noget, I siger, at vi kan tjene de penge, vi kan tjene på det? Og hvad nu hvis? Og hvad nu hvis? Helt, kan man sige, liv og død spørgsmål, om man så må sige. Altså, hvis vi nu bruger de her penge, kan vi så være sikre på, at de så holder jeres del af aftalen? Ja. Og der havde jeg jo også en plade chokolade med ned senere, og hvor de så kunne smage sig, altså det her, det bliver til i den anden ende. Det her, det er jo ikke noget, man spiser derovre eller laver derovre rigtigt for alvor. Men mødte man lidt større bønder, sådan måske en 50 hektar eller noget, derover, så er det fuldstændig ligesom en dansk bondemand. Altså, nå, det lyder da spændende, det I kommer med, og I har nogle penge med også til at gøre det for, det lyder da godt. Hvis vi nu tiger stille, så kan det jo være, der kommer lidt flere penge på bordet eller noget andet, ikke det? Der tror jeg, det var ligesom, der var det jo bare ligesom at møde en dansk familie. Så der er mange niveauer derover. Ja, fordi der er mange fattige mennesker, ikke? Der er mange fattige mennesker, Så de var jo vel glade for, at kan vi sige, få lidt støtte ud fra. Den nicaraguanske ambassadør, han sagde, da jeg havde premiere på min første chokolade, der var han faktisk til vores, hvad kan man sige, premieredag inde i Tivoli, og han holdt en tale, spurgte om han måtte holde en tale, og holdt en tale, hvor han sagde, at de 500 små bønder, der er med i det her projekt, de vil på grund af det her projekt blive løftet fra fattigdom og ind i det i en lav middelklasse simpelthen. For de vil med andre ord faktisk få råd til at betale for, at deres børn kommer i gymnasiet. Det, man skal huske med Syd- og Mellemamerika, er, at det er jo, selvom det er fattige lande, og nogle er fattigere end andre, så et sted som Nicaragua, der er jo gratis skolegang frem til 7. klasse, og der er skolebusser, og der er skoleuniformer, som man får udleveret. Men efter 7. klasse, så er det privat. Ja. Så der er også tit folk, der siger, er det fair trade? Så siger jeg, nej, det er meget mere end fair trade. Jeg betaler måske 4 gange så mange penge til bønderne for deres kakao, som at fair trade vil betale. Ja. Det hænger sammen med på en masse forskellige måder, men hvornår er noget fair? Og jeg synes jo, det er fair, hvis man som en almindelig selvstændig person kan dyrke det, man nu engang har, og arbejde med det, man nu engang har, og at det giver mulighed for, at ens børn kan få en ordentlig uddannelse. Ja. Og det, sådan fungerer systemet ikke i øjeblikket, og slet ikke i Vestafrika. De penge, man betaler bønderne i Vestafrika, er så små, at børnene ikke kommer i skole, og at man ovenikøbet køber børneslaver til arbejde i plantagen dernede. Ja, for nu nævner du Vestafrika, fordi der, hvor man dyrker kakao, det er jo sådan få steder i verden, altså blandt andet Mellemamerika og Vestafrika. Og lidt i Asien. Ja. Hvorfor har I slået jer på Mellemamerika? Altså for mit vedkommende var det jo fordi, at det der, at højkvalitets kakaoen stadig findes. Og Nicaragua var sådan lidt uopdaget land, man kan sige, på grund af revolutioner og styreformer og så videre, så har mange ting stået stille i den sidste halvdel af det 20. århundrede. Hvilket så paradoksalt nok betyder, at det gode ikke er blevet fjernet. Altså det der med, at noget var bedre i gamle dage, den holder inden for kakaoverdenen, i hvert fald hvis vi tænker smag. Okay.
Så projektet, der overgik ud på at tage ud og finde de kakaotræer, sorter, der måtte vokse rundt omkring, som ikke var, der er ingen, der vidste, hvad der var hvor, og så smage på den og sige, udvælge de bedste, og så få podet dem på grundstammer, altså ligesom man gør med æbler, og få dem solgt ud til bønder, som så kunne få en høj pris for den kakao, fordi det så også ville være en virkelig velsmagende kakao. Det er der faktisk aldrig nogen, der har gjort før. Nej. I verden, paradoxalt nok. Fokus har altid været på højere ydelse, højere sygdomsresistens, alt det, som en normal bundemand vil gå op i, hvis man vel og mærke bliver afregnet på volumen og ikke på kvalitet. Ja. Men vi prøvede at vende den om og sige, jamen vi vil gerne give rigtig mange penge for noget, der er høj kvalitet. Kan man ligesom betragte det som en form for ulandshjælp? Altså det var, Danida var jo inde over at støtte projektet. Ja. De har sådan noget, de kalder business to business, belært af tidligere tiders dårlige erfaring, hvor man måske bare gav nogle penge i støtte til et eller andet, og så må I klare jer selv. Der blev penge typisk brugt, og når penge var væk, så faldt det sammen. Så blev jeg jo en del af et projekt, som også havde, ud over at hjælpe nogen, havde det formål at sige, jamen vi skal også opbygge en relation mellem bønderne i tredje verdensland og nogen herhjemme. Fordi hvis vi gør det, så er chancen for, at projektet fortsætter, når pengene er væk, og de er begrænset, så fortsætter det. Det må man jo sige, at der højeste grad fungerer her. Ja, man kan sige det på den måde. Mm. Det er hjælp til selvhjælp. Altså, I giver dem nogle penge, og så skal de selv prøve at... Penge til projektet og udvikle træerne, og penge til at hjælpe bønderne med at få den plantet ordentligt. Og så derfra egentlig helt almindelig kapitalistisk markedsøkonomi med, at jeg betaler det, som gør, at bunden han kan leve af det, og dem, der laver hele efterhøstbehandlingen, at de også kan leve af det. Ja. Og det giver simpelthen bare mening. Og det er jo nu, hvad er det? 4 år siden er projektet, Danida-projektet stoppet, så vi har jo kørt selvstændigt siden, både derover og her. Ja. Det vil sige, at du tager stadigvæk derned? Jeg tager stadigvæk derned, ja. Jeg kunne godt tænke mig, nu ved godt, det er måske lidt udenfor. Mm. Det er jo et uland, ikke? Hvordan oplever du befolkningens, skal vi sige, levestandard sådan generelt? Det, man skal holde sig for øje, det er, at lige meget hvor fattige folk er, så er livsglæden næsten altid til stede. Jeg skal ikke helt kunne udtale mig om nogen steder i Afrika, hvor fattigdommen måske når ekstremiteter, men jeg har været i slumområder, i Mellemamerika, hvor at jeg må sige, de virkede faktisk gladere end langt de fleste danskere i parcelhuskvartererne. Så fattigdom har ikke nødvendigvis noget at gøre med, om man har det godt. Der er selvfølgelig en række andre rigtig triste ting, der hænger sammen med den fattigdom dernede. Jeg har mødt gadebørn i Managua. Om aftenen, når man sidder på en restaurant, kommer børn rendende og laver optræden for at tjene penge. Og det er jo alt sammen frygteligt og trist. Men min klare observation er også, at det eksisterer, det er der, men det er også i bedring. Ja, vi skal tale lidt om det at producere chokolade. Ingredienserne til chokolade, det er jo disse her kakaobønner. Og hvordan gror de så derovre i Mellemamerika? Jamen, kakaotræer... Plantager. Altså, jeg vil sige, det minder meget om æbleplantager herhjemme. Lige bortset fra, at kakaotræet kan ikke lide at vokse direkte i sol. Det vil gerne vokse sammen med nogle andre træer, som giver noget skygge. Men når det så er sagt, så plejer jeg gerne at sammenligne kakaotræet med æbletræet. Fordi det er sådan, at når man poder den rigtige sort på en god grundstamme, og så vokser den op, og man prøver at beskære den, så den er til at plukke frugterne på. Det tager cirka en 3 års tid, før de første frugter kommer på træet, og cirka en 7 års penge, indtil at det er fuld bæring, om man så må sige. Og det har en, det man kalder en kommerciel levetid, normalt på en 30, max 40 år. Så begynder produktiviteten at falde på træerne. Og det specielle med kakaotræet, det er jo, at små bitte blomster på størrelse med min lille fingernegl, orkidé-lignende blomster, de bliver til de her store frugter. Det her, det er en tørret frugt, den er jo halv størrelse af, hvordan den er i virkeligheden. Og de hænger direkte på stammen eller de store grene. Ikke som vi er vant til med
frugttræ herhjemme, hvor man har en stamme og en gren og en kvist, og ude for enden af kvisten kommer blomsten, og der kommer frugten her. Der er det simpelthen på rødderne, på den store stamme, på de store grene, at de her blomster er. Ja. Og cirka 6 måneder fra blomst til frugt. Og det er sådan et træ, hvor at der er altid enten blomster eller frugt eller begge dele på. Det overlapper. Ja. Moderne sorter, specielt dem, man dyrker i Vestafrika, har man fremavlet, at de bliver modne på samme tid, fordi så er det nemmere at høste og nemmere at bruge pesticider og sådan noget grimt noget. Men et godt gammeldags kakaotræ, og nu var jeg i den Dominikanske Republik her i forsommeren, der ser man en hundredvis af blomster, samtidig med, at der hænger ganske få af de her kakaofrugter på. Ja. Cirka en 25-30 af de her frugter per træ om året. Ja. Og et træ 30 frugter om året bliver til cirka 1 kilo af de her tørrede kakaobønner. Ja. Og 1 kilo tørrede kakaobønner giver cirka 1 kilo mørk 70% chokolade. Så 1 kilo mørk 70% chokolade per træ om året, hvis det er en god gammel sort. Det er... Der skal meget til. Der skal en hel del til. Ja, det skal der. Ja. Der er jo noget med, at man kan høste 2 gange om året, er det ikke? Det gør man. Der er en lidt større høst og en lidt mindre høst. Men man høster faktisk, jeg vil hellere sige, at der er måske 4 måneder om året, hvor man næsten ikke høster. Man høster faktisk hele tiden. Og det man gør, det er, at man går ud i sådan en plantage, så, hvor der jo også vokser andre træer, og så tager man simpelthen de modne frugter med en machete, hugger dem ned, bærer dem tilbage, når man har båret dem alle sammen tilbage, så åbner man dem, og så tager man frugtkød og kakaobønnerne ud af, som er omgivet med frugtkød, ud af frugten, for så at samle det sammen og komme det i kasser og fermentere det. I hvert fald hos os samler vi det i kasser og fermenterer det. Men når de har plukket dem derude, så skal de jo behandles. Altså der skal jo ske den der, nu siger jeg gæring. Som også er rigtigt, ja. Og fermentering. Ja. Det, der faktisk først sker, det er, at frugtkødet, som jo indeholder masser af sukker og øvrigt smager super dejligt, man kan sutte det af bønnerne, når de er friske, det frugtkød, de sukker, der er i frugtkødet, det bliver til alkohol, det er en gæring, som trænger ind i bønnen og slår kimen ihjel. Det er så også med til at hæve temperaturen og kickstarte 2 forskellige fermenteringscykli, som det hedder så pænt. Først en eddikesyrefermentering, som bliver afløst af en mælkesyrefermentering. Ja. Og undervejs stiger temperaturen. Man kan faktisk kalde sådan en kasse med bønner, det kan man jo kalde en styret kompost. Ja. Men for at alle bønnerne får en ensartet fermentering, så vender man rundt i bønnerne undervejs. Ja. Turns hedder det på engelsk. Ja. Der arbejder vi typisk med 2 eller 3 gange på de 5 døgn i alt, vender vi rundt i bunken, ja. Så kommer der ilt, som ja. Giver lidt næring til processen, ja. Og samtidig sørger man for, at det, der lå inde i midten, måske kommer lidt ud i siden og omvendt. Det er jo noget med, at de lægger dem i de der kasser og bananblader på. Bananblader på toppen, ja, præcis. Og så sker den der. Hvad så, når den der gæring er overstået? Hvad er så næste skridt? Der løber en masse saft fra undervejs, og det frugtkød bliver sådan lidt slimet og noget omkring det. Og når fermenteringen er overstået, og det er jo noget med pH-værdi og temperatur og alt muligt, vi går og måler på, så breder man bønnerne ud for at tørre under halvtag, eller i telte på trådnet breder man bønnerne ud. Første dage en time eller 2, og så tilbage igen, og næste dag lidt mere. 7-8-9 dage, alt efter luftfugtigheden, er nødvendigt for at tørre bønnen ned til en fugtighedsprocent på 7 cirka. Ja. Og så er de så tørre, at de kan transporteres, uden at der kommer skimmel eller andet grimt i. Og så bliver de så pakket i sække af omkring 50 kilo. Arbejdstilsynet har ikke været på besøg endnu. Og så bliver de pakket på paller og sendt i container herhjem. Jeg har faktisk en container med 4 tons kakaobønner, der ankommer lige netop i dag. Ja. Ja, og det vil så sige, at når du så får kakaobønnerne hjem, så begynder din proces med hensyn til fremstillingen. Og der har du jo lavet nogle forsøg for at opnå de der ting. Men hvis vi ligesom skal høre, hvordan er processen så? De skal ristes og så videre. Kan du ikke sådan lige fortælle os det? Det første, der sker, når man får bønnerne ind, det er, at man breder dem ud på et stort bord, hvor vi sorterer lidt i dem. Og så finder man sådan en som den her, som er
lidt en undermåler og for flad, eller måske en dårlig bøn, den prøver man at få sorteret fra. Og de resterende bønner, jamen dem kommer man op i en rister. Jeg bruger fuldstændig samme type rister, som en kafferister vil bruge. Det vil sige gas og flammer og en tromle, der drejer rundt. Og så rister vi bønnerne til, vi synes, vi har den rigtige ristning. Og der har vi jo selvfølgelig lige så mange muligheder, som man har, hvis man rister kaffe. Det kunne være en let ristet, god, syrlig ristning. Det kunne være en mørk ristning, hvor man får mere karamelsmag og mere ristede noter ind i det. Eller en mellemristning, hvor man måske får mere krop og volumen og velsmag. Så der er alle muligheder der for at påvirke smagen. Når den ristning så er overstået, så er du klar til at lave kakaomassen, ikke? Altså, så skal man faktisk lige knuse bønnerne her. Jeg har en lille skal her. Der sidder nogle skaller på ydersiden af bønnerne. Og her er et stykke bønne uden skal, og her har vi en bønne med skal. Ja. Så bønnen, hvis ikke den er blevet delvis knust under ristningen, så kører man den igennem en lille mølle eller en grov valse, om man så må sige, hvor den bliver knust op i nogle mindre stykker. Så blæser man skallerne fra, og tilbage har vi det, man kalder kakaonips. Ja. Ristet kakaonips. De skal formales. Ja. Og det er så udgangspunktet. Ja. Og så har du også noget, der hedder kakaosmør. Ja. Når de er formalet ned til en fin nok partikelstørrelse, så tilsætter man sukker og sørger for også at få formalet sukkeret ud, så partikelstørrelsen kommer ordentligt ned. Og der er vi jo helt nede og snakke sådan en 16-20 my i partikelstørrelse. Ja. Helt så fint, at vores tunge ikke kan føle, at der er partikler. Ja. Det skal helst føles som noget, der bare smelter og er cremet. Så tilsætter vi noget ekstra kakaosmør med vores maskineri, fordi det er det, der er med til at få processen til at glide og fungere, uden at vi skal bruge andre tilsætningsstoffer. Ja. Andre producenter kunne finde på at tilsætte vanilje her, eller noget, der hedder lecitin, som er et helt naturligt forekommende stof. Der er altså ikke noget giftigt i det, men som er et tilsætningsstof, man bruger som en såkaldt emulgator. Det hjælper på konsistensen og sammenhængskraften i massen, men det bruger vi ikke hos os. Vi vil gerne nøjes med kakao, noget ekstra kakaosmør, fedt fra kakaobønnen, og så bare sukker. Ja, fordi så har du dit produkt der, og det du blev... Præcis. Altså, vi skal lige konchere også, der er jo hele den der områdeproces, som er en vigtig proces, fordi der fjerner man syre og bitterheder fra den. En proces, der kan tage alt mellem 1,5 og 3 døgn. For den sags skyld også mere, men gør man det for længe, begynder man også at tage smag ud af chokoladen. Så der har man, det er lidt ligesom at koge sovsen ind, plejer jeg at sige, som gammel kok. At der skal vi ramme det rigtige niveau for at lade mest muligt blive i chokoladen, men vi skal også fjerne det, som ikke er rart, og finde den helt rigtige konsistens. Det er både konsistensopbygning og smagsopbygning, der finder sted der. Og så skal den tempereres, det ved jeg, det er de fleste, der sikkert herset med til jul, hvis de skal overtrække marcipan. Det er jo også en proces i sig selv. Afhærdes og støbes. Og så har vi chokolade. Ja, netop afhærdes og støbes. Mm-hmm. Hvad er det så, du producerer? Er det de der plader? Jeg producerer plader i forskellige størrelser. Ja. Og det, du så blev verdensmester på, det var jo mørk flødechokolade. Ja, den ligger faktisk øverst her. Ja. Hvad vil du sige om den? Hvad vil jeg sige om den? Min tanke oprindeligt, der var flere ting i det, fordi Robert, som havde chokoladefabrikken i den ene halvdel af chokoladefabrikken i USA, ham og jeg snakkede meget gennem årene om produkter og hvad der var godt og sådan noget der. Og han snakkede altid om den her mørke mælkechokolade, han gerne ville lave. Men hans partner havde insisteret på, at de skulle lave en mere klassisk mælkechokolade. Der er dog stadig en hel del mere kakao i en supermarkeds mælkechokolade, men stadigvæk inden for normalt spektret i den høje ende. Så han var altid ærgerlig, og han var både en mentor for mig, men også en jeg virkelig så op til. Han vågner hele det her chokoladefabrikprojekt. Det var faktisk ikke, han startede op, fordi han blev diagnostiseret med cancer. Han fik 5 år at leve i, og så startede han den her chokoladefabrik. Han endte så med at få 16-17 år med den her lymfekræft. Jeg synes, det var ret fantastisk, det der med at sige, hov, nu har jeg fået en udløbsdato mere præcist, end andre har. Så vil jeg altså lave det, som jeg virkelig interesserer mig for. Ja.
Og det drev ham så simpelthen til at starte en kæmpe chokoladeproduktion, der jo endte med et 3-cifret, nej, et 7-cifret, 8-cifret, 9-cifret nærmest, tror jeg. Jo, på danske penge, 9-cifret beløb der i omsætning. Og samtidig være et fantastisk menneske, og han ville gerne lave en mørk mælkechokolade, som han aldrig fik lov at lave. Så jeg havde sådan lidt, den vil jeg lave, når jeg skal lave min mælkechokolade. Og samtidig må jeg jo sige, at den kakao, vi får fra Nicaragua, egner sig helt fantastisk til det. Den er kraftig, der er god smag i den, den er krydret, og når man så tempererer det med den rigtige mælk, jamen så endte det jo med at blive et rigtig, rigtig dejligt stykke chokolade, faktisk, synes jeg. Og det var vi jo så heldige, at det gik hele vejen sidste år, ja. Til verdensmesterskabet. Først til Europamesterskabet og videre til verdensmesterskabet og nappe. Hvordan var det at stå der som verdensmester? Lidt uvirkeligt, fordi jeg synes jo ikke, jeg har været i gang så længe. men samtidig bekræfter det mig jo i, at hvis man har den rigtige råvare, og hvis man behandler den rigtigt og har en god idé og filosofi omkring det, man gør, så kan man komme langt. Ja. Der er lige en anden ting, fordi der er jo mange forskellige chokolader med hensyn til varedeklaration og procent af kakao. Vil du sige lidt om procenten af kakao i de forskellige chokolader? Altså mine mælkechokolader, der har jeg henholdsvis 55% og 65%, de to jeg laver. Og er anderledes fra en mælkechokolade, man køber i supermarkedet. En almindelig supermarkedsmælkechokolade vil måske have en 20-25% kakao. Så vi er jo noget højere. Der er meget mere af det smagsgivende kakao i. En sukker og mælkepulver, som jo vil være erstatningerne. Og en billig supermarkedschokolade vil der også være tilsat noget fremmed palmefedt for at gøre det billigere. Og det kunne vi jo selvfølgelig aldrig finde på. Men det vil jo sige, at folk kan jo også læse deklarationerne. Det kan de sagtens. Er der nogen... Jeg plejer at sige, hvis man nu tager en mørk chokolade, hvis man tager en af vores, så er den meget nem, fordi der står kakaobønner, sukker og kakaosmør. Ja. Det er jo lige til at forstå. Ja. Hvis vi holder os inden for det, jeg kalder normalt spektret, så vil jeg også synes, at det var normalt. I stedet for kakaobønner kan der også stå kakaomasse. Det er lidt, hvordan man nu arbejder med kakaobønnerne. Nogle køber færdig kakaomasse hjem og arbejder videre, laver chokolade fra det, formaler det, eller køber ristede bønner hjem og arbejder med det. Det kalder man kakaomasse. Jeg kalder det kakaobønner, for jeg får nogle gange kakaobønner. Så det må der også gerne stå, og så må der stå sukker, og der må også gerne stå vanilje, for det har der været tradition for i de sidste 150 år, at det kommer man gerne i chokolade. Og der må også godt stå lecitin, det er også inden for det, jeg kalder normalt spektret, selvom det er tilsætningsstof, så er det helt normalt at lave chokolade med det. Det jeg ikke synes, der skal stå, for det er jo altid der, at jeg synes detaljen ligger, det er, der skal ikke stå kakaopulver. Det står der faktisk på rigtig mange højprocents chokolader, at det er tilsat med at kakaopulver. Og det er simpelthen industriens måde at tage noget, der egentlig var til overs fra kakaosmørproduktionen, som er næsten gratis for den, og fylde i chokoladen, for at den får en højere procent, og vi dermed tror, vi lever sundere. Ja. Og så må der heller ikke stå vanillin eller aromastoffer, fordi det vil jo sige, så er tilsat kunstig vanilje, og det hører heller ikke hjemme i en. Men her til sidst, det er jo sådan, at du snart begynder en produktion her i Danmark. Det gør jeg. Så kan vi jo møde dig igen og lige høre præcis. Mere om det. Og se maskineriet i arbejde, præcis. Ja. Og jeg vil gerne her til sidst sige dig tak, fordi du ville komme og fortælle om det. Mm. Og vi kan så få dine produkter her i Danmark. Også. Det kan jeg, og her i Roskilde nede hos, den franske vinhandel. Og der er også lidt ude i Holte Vinlager på Ringstedgade. Ja. Ja, men tak skal du have, og fortsat held og lykke med det. Og til seerne, tak for nu og på gensyn.